Hej og velkommen til Suco Bio's instruktionsvideo af vores standard silostyring med kombineret fugt og temperatur. Betjeningen foregår via tavlefronten. For at kunne betjene tavlefronten er det nødvendigt at låse styringen op. Dette foregår via to hængelås, som ses i displayet. Koden for at låse styringen op findes i vores quickmanual. Derudover bruges tastaturet og displayet til at indtaste parametre for styring af fugt og temperatur. Drejeknapperne benyttes til at starte blæseren, til at starte tømme- og fyldesystemet og til at starte omrørssystemet. Her ser I nødstoppet, amperemeteret til at vise ampereforbrug på tømmesystemet og en reset-knap til at resette systemet efter en alarm.